Hej, vi studerer bioteknologi på Aalborg Universitet, og i den her film kunne vi godt tænke os at fortælle lidt om, hvad vi laver på den her linje. På bioteknologi, der kan du lære at dyrke genmodificerede mikroorganismer og planter. Derudover kan du lære at oprense proteiner og andre biologiske molekyler til anvendelse i industrien. Vi løser problemerne på en effektiv og miljøvenlig måde, f.eks. ved at forbedre vaskepulver, medicin og fødevarer. Bioteknologi på Aalborg Universitet er en god cocktail af forelæsninger med teori, praktisk laboratoriearbejde og gruppearbejde. Når vi beskæftiger os med teori, så starter vi som regel her i forskningslokalet. Vi studerer molekyler, mikroorganismer, mennesker og miljø. Vi har fag som biokemi, mikrobiologi og almen biologi. Og efter forelæsningerne, så laver vi som regel laboratorieopgaver. Vi arbejder i grupper, hvor vi hjælper hinanden med opgaver fra forelæsningerne og med at bearbejde de data, vi i fællesskab har opnået i laboratorierne. Vi udfører hvert semester et projekt sammen i gruppen, hvor vi er fælles om alt lige fra forsøgsforberedelse, forsøgsudførelse, efterbehandling og rapportering af forsøgene. Vi bruger rigtig meget tid i laboratoriet, og på det her semester der har vi arbejdet med selvlysende bakterier. Og det her fine apparat, der hedder et flow cytometer, det kan måle på, hvor mange selvlysende bakterier vi har. Og vi prøver lige at putte en prøve i, hvor der ikke er nogen selvlysende bakterier. Og det er altså alle de bakterier, vi har i prøven, der bliver talt op herude. Og det her felt, det er der, hvor der gerne skulle komme noget op, hvis der var nogle selvlysende bakterier. Der er ingenting lige nu, så nu prøver vi lige med en anden prøve. Ja, og som I kan se, så er der en del flere selvlysende bakterier i den her prøve. Og hele vores semester har så gået ud på, at vi skulle forsøge at få de her bakterier til at lyse grønt. Og det gør de så heldigvis. Det kan vi se på computeren. I min fritid har jeg haft et studiejob her på det sidste. Jeg har arbejdet på Aalborg Universitets eksperimentarium, et universitarium for børn og unge som formidler. Og det har faktisk været rigtig interessant at beskæftige sig med noget, som man brænder for. Der er gode jobmuligheder, når du er færdig som bioteknolog. Nogle forsker i medicin og arbejder eksempelvis med at mindske udbredelsen af sygdomme, såsom kræft, sukkersyge, Alzheimer's og Parkinson. Andre arbejder i biotekindustrien med fødevarekemi og levnedsmiddelkemi, eksempelvis for Novozymes, Danisco og Arla. Hvis du vil arbejde med molekyler, mikroorganismer, mennesker og miljø, og hvis du interesserer dig for genteknologi og fremtidens samfund og teknologier, så er bioteknologi helt sikkert noget for dig.